Her bor jeg. Jeg har lige slået... der er jeg. Hej. Jeg har lige slået græs. Og så tænkte jeg, at jeg vil lige gå ned efter en belønning. Når jeg har revet mit græs, så står der en belønning der. Men jeg tænkte, at det kunne være, at man lige skulle prøve at lægge et lille hurtigt klip ud af min nye domicil. Så her er min rykkers udefra, mit køkken udefra og nogle bær, som vi ikke rigtig har fået sat navn på. Hvis der er nogen af jer, der, og det er ikke rønnebær, det er heller ikke morbær. Hvis nogen af jer finder ud af, hvad det er, så må I gerne sige til. Men der går vi lige i min have. Et hegn til ære forbind. Men et udpluk af min fine have. Jeg håber, det er måske lidt for højt sat, at det var sidste gang, jeg slog græs i år, men det er jo måske nok lidt for højt sat. Her er så køkken, alrum, en terrasse, stue, og mere have, masser af fin have med træer og buske, og jeg skal give dig og lidt til fuglene. Og der er faktisk noget mere til fuglene herom, tror jeg, på den anden side. Yes. Her har vi så en urtehave, som jeg pynser på at hive op til næste år, så man kan få noget mere græs, så man ikke skal rende og hyppe vinterpåger og så videre. Men jeg tror lige, at det var et klip om min udenomsareal her i Langå. Mit fine nye hus, som jeg er godt tilfreds med. Det var det klip. Hej.